Du er nu nummer 9 i køen. Det er fordi, jeg har sådan noget irriterende huslet. Det klør bare sindssygt, altså. Okay. Du er nu nummer 8 i køen. Mere end hver tredje opkald til akuttelefonen 1813 er ikke akut. Tjek 1813.dk, før du ringer, eller gå til egen læge. Så gør vi sammen køen lidt kortere.